Flere og flere ses med stofmundbind. Det er ved at være en del af den daglige mode. Vi besøgte Jysk Emblemfabrik, som også trykker mundbind med logo. Vi har jo igennem længere tid solgt medicinske mundbind og værnemidler generelt. Det startede vi på i marts måned, da alt brød ud med corona og Danmark lukkede ned. Og da vi store leverandører til oplevelsesøkonomien, så skulle vi jo hurtigt finde os noget andet at give os til, og det blev så værnemidler. Og i første omgang, så er det medicinske mundbind, som vi har solgt rigtig, rigtig mange af. Og nu er vi da gået over på stofmundbind, som er med logo på. Og det ligger lige til højrebenet for os, i det vi i forvejen har været inde i alt tryk på tekstil og firmatøj. Så det er meget nærliggende for os, og så bare fortsætte. Det er de samme maskiner, vi bruger, både til at lave logoerne, men også til at trykke med. Så det er meget enkelt for os at gøre. Og det er helt vildt så mange mundbind med logoer, der ryger ud af huset i øjeblikket. Og det er alt fra TV Aarhus og så til universiteter og DR Sporten og en hel masse andre virksomheder, som får trykt mundbind i øjeblikket. Og da Mette Frederiksen, hun lukkede Danmark ned her for anden gang, så eksploderede salget virkelig. Vi designer også, og vi producerer også på kunders foranledning logo, som er fuldt designet med logo. Vi har blandt andet lavet et mundbind til Magasin, som er fyldt med små bamser på. Og Aarhus Festue har fået lavet et mundbind med Festue-plakaten. Og det var en meget sjov historie, fordi dengang Festuen for at vide, at vi ikke må gennemføre festugen, jamen så sætter man alle de her mundbind til salg på webshoppen. Og på under 12 timer, så har man solgt over 500 mundbind. Altså, selvom der kommer vacciner, og selvom vi kommer ind i 2021, og det begynder at dæmpe af, når vi skal ud i store forsamlinger, så tror jeg, der er rigtig mange i befolkningen, som tager et mundbind med. Ikke de medicinske, fordi det sygeliggør os alle sammen, når vi render rundt med dem. Men et smart logo mundbind, tror jeg, er kommet for at blive. Og det er også en god måde at signalere et budskab på.